I denne video vises eksempler fra et Minecraft-forløb i 8. og 9. klasse på Lyne Friskole. Eksemplerne har til formål at illustrere, hvordan situeret læringsteori kan udfolde sig i praksis. I det første eksempel ses pigerne, som er i gang med at lære funktionerne i Minecraft. Her anvender pigerne de muligheder, som konteksten tilbyder. Dette gøres ved at få hjælp af en mere erfaren Minecraft-bruger. Jo, fordi så gør det hurtigere. Hvor var det nu? Er du sådan, du lige? Nej, Som en af aktiviteterne fik eleverne til opgave at transformere en figur, bygget af Senticubes eller Lego, over i Minecraft. Formålet med opgaven var at anskue muligheden for brugen af Minecraft som læringsredskab i den faglige undervisning. Gør han det? Prøv at se her. Nej, det ser mærkeligt ud, fordi at det er sådan helt sort helt der, og så nedover. Prøv lige at se, hvor fint det er. Sådan der. Og så skal vi have rød op, der skal vi 3 op, og så en til siden og en op, og så en til siden og en op, og så en til siden. Det er næsten ikke noget at tage over den der bygning. Ja. Ja. Mange gange godt nok. Det er landvejen til. Landvej. Hold den 3 op, og så en til siden. Nej, en anden side. Ja. Og så en op. Og så en side og en op, og så. I det næste klip ses, hvordan 2 elever samarbejder om at bygge Billund Lufthavn. Dette gøres ved, at begge elever er koblet på den samme server. Det, at de 2 elever er på samme server, kan betegnes som et mindre praksisfællesskab om at bygge lufthavnen. Dette praksisfællesskab har mulighed for udvidelse, så vidt de 2 drenge, som kan betegnes som oldtimers, tillader andre brugere at deltage i det online praksisfællesskab. Disse eventuelt nye brugere vil betegnes som newcomers. Digitale kompetencer, som Ole Ersted beskriver om unges brug af medier. Disse indbefatter deltagelsesarenaer, informationstilgang, kommunikation, indholdsproduktion. Minecraft kan i den sammenhæng ses som deltagelsesarenaen. Derudover har eleverne her blandt andet fundet informationer om Billund Lufthavn på internettet. Endvidere har eleverne selv produceret dette klip og uploadet det på YouTube. Hvordan Minecraft kan bruges i den faglige undervisning diskuterede vi med eleverne på Lyne Friskole. Eleverne kom med forslag til følgende fag: matematik, dansk, værkstedsfag, historie, fysik-kemi, geografi og musik. Hvorvidt og hvordan Minecraft kan bruges som læringsredskab i disse fag vil kræve en videre tænkning i forhold til f.eks. formelle krav.